Den nat faldt sneen. Køterne blev til hunde, og deres vrælen blev til kraftfulde hyldestråb. Endelig. Bilernes pigdæk transformeredes fra larmende farmede legemer på den rå asfalt til symbiotisk listen over sneen. Næsten som natur. Bjergenes tinder tændte deres kærlige lys, og klipperne blev runde og milde. Og sådan gik menneskene som kubaner i polartøj og fandt fast grund under fødderne. Det var denne nat, da jorden blev hvid. Og menneskene standsede deres fortvivlede råben. De trådte sammen og hviskede fortroligt. De smilede og gav sneen lys, og deres varme strålede ud i natten. Den nat opløste tiden sig. Et sekund eller tusinde år kom ud på et. Denne nat var menneskene gjort af det samme. Af den evige fortid og den uendelige fremtid. I denne nat fik manden vished om sine slægters gang. Om morgenen var verden lys, og med hans rytmiske gang på sneen blev himmelvælvet åbnet, og verden bredt ud af hundenes kraft.